Og velkommen. God lørdag. Klokken er 12. Lad os slukke den der varmeblæser. Den har sådan kørt 2 timer nu. Jeg har ligget og kigget på nyheder på min Twitter. Jeg har så glemt at lukke... glemt at lukke døren til min stue her. Så meget af det varme, det fiser ud, jo. Så, men klokken er 12 nu. Jeg kunne godt lige tænke mig at lige pakke nogle flere andre sandblade ned. I sådan nogle 8 liters fryseposer. Fordi så er de nemmere at have styr på, når jeg skal pakke ned og flytte og sådan noget. Så men jeg vil lige slukke her. Men det kan jeg selvfølgelig også gøre, om det bliver bare en ny video. Jeg kan lige starte med at slukke her. Nu er der i hvert fald kommet lidt varme. Jeg er stadig forkølet og stadig syg, men det er ikke den måde, min næse løber ikke mere. Jeg hoster, og jeg nyser ikke sådan så meget. Men jeg hoster så. Det sidder på mine lunger nu. Og det er jeg jo ikke glad for det der covid-19 sidder. Det kan jo også godt være coronavirus. Det kunne godt have været coronavirus, fordi... coronavirus-symptomer kan godt minde lidt om sådan noget influenza, tror jeg. Altså, der er mange, der bliver smittet med coronavirus, uden de sådan rigtig kan mærke det, som børn og unge og sådan noget. De bliver måske lidt forkølet og snottet og sådan noget, men de bliver så ikke syge på den måde, at de skal på hospitalet og skal ligge i sengen. Det er også derfor, det er børn nu, børn og unge i folkeskolen, som er dem, der er mest smittet med coronavirus. Det er det, fordi de er jo tæt sammen hele dagen. De sidder jo tæt sammen i klasserne hele dagen, og de render rundt og leger sammen og rører ved hinanden og sådan noget. Og spiller fodbold, de går og råber og hele tiden står og råber hinanden i hovedet og... og smitter hinanden, og når man råber og sådan noget, står og råber hinanden i hovedet, så kommer nok også spyt ud af munden og sådan noget. Så derfor smitter de hinanden, men de bliver ikke syge på den måde, at de skal i seng, og nogen skal på hospitalet heldigvis. Så derfor er der også mange voksne, også, som også bliver smittet coronavirus, som måske bare, ligesom nu, som jeg har det nu, bare tror, det er en forkølelse eller sådan noget. Så jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg vil gå seng igen og se Netflix hele dagen der. Men jeg tror lige, jeg vil gøre det der Anders Sand.